så er Olsenbanden fanklub.dk på visit igen ude hos Nordisk Filmstudierne i Valby. Igen i år er vi inviteret herud for at overvære overrækkelsen af Ove Sprogøe-prisen 2014. Og denne gang der er jeg ledsaget af næstformanden for fanklubben, nemlig Michael. Herinde i kinografen vil der om en times tid blive uddelt Ove Sprogøe-prisen 2014. Vi er spændte på, hvem det er. I Danmark mange slags bemærkelsesværdige skuespillertalenter. Men en gang imellem er der altså et talent, som på alle måder er noget helt ud over det sædvanlige. Et talent, som med sit mod, sin kunnen og sit engagement for alle os, der beskæftiger sig med kunsten på de skrå brædder og det store biograflærred, til at være tæt på at falde på halen af lutter fornøjelser og benovelse. Lad os se, hvor grænserne for Danny Tatucci's talent skulle gå. På trods af en fremskreden gennemsnitsalder i priskomiteen, glæder vi os som små børn til at følge hende i det kommende år. Svært veltilfredse med at have givet et lille skub med på vejen på et tidligt tidspunkt i hvad der givetvis vil blive en stor karriere. Der er morgen, hvor jeg ligger i sengen og tænker, om jeg skal stå op, eller jeg bare skal tage et glas piller for det overstået. Men hvorfor jeg ikke gør det? Ej, tak. Tak, det er en meget, meget stor ære. Nu hørte jeg lige sådan lidt nogle af ordene bag døren. Tak. Tak til Nordisk Film. Tak til prisudvalget. Det er en meget, meget, meget stor ære. Det er jo en meget, meget... Altså, jeg har jo fået en start på min skuespillerkarriere, som jeg aldrig nogensinde turde drømme om. At jeg inden for et år har fået lov til at spille over for blandt andet Gita Nørby og Paprika Steen og Morten Grundvall og Bodil Jørgensen og så videre. Og få lov til at være forelsket i Romeo hver aften på scenen. Og så oven i købet modtage den her pris. Det er jeg meget, meget, meget taknemmelig for. Jeg vil gerne give en særlig tak til min... første skuespillerskole, Del Arte, som var en teaterskole i Nordkalifornien, som for alvor ligesom åbnede døren ind til drømme om at blive skuespiller. Og udover at den lærte mig at være en alge på bunden af havet og give krammer til træer og sådan noget, så,
så lærte mig for første gang noget, som jeg synes er det smukkeste ved det her fag, og som bliver ved med at røre mig, og det er, at det er en kollektiv kunstform, og at vi er afhængige af hinanden, og vi gør hinanden modige, og vi løfter hinanden i flok. Så alle, der har været med mig indtil nu, både privat og professionelt, er uundværlige i forhold til, hvor jeg er i dag. Så tak til alle mine gamle lærere og klassekammerater og instruktører og medspillere og kollegaer. Og især min familie og mine kærester og mine venner, som har troet på mig, bliver ved med at tro på mig, også når jeg selv en gang imellem er god til at tvivle en smule. Jeg elsker det, jeg laver. Jeg elsker det her arbejde. Det gør jeg sgu. Jeg elsker det her sære, meget livsbekræftende arbejde, som bliver ved med at lære mig nye ting om mig selv og om det at være menneske. Så tak, og jeg glæder mig til alt det, der kommer til at ske i fremtiden. Tak. Så det er rigtig.